Goddag, og velkommen til episode 32 af Anders Anders podcast. Ja. Det er en af de første gange, vi har lavet noget i 32 episoder. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg tror ikke, det sker et par gange før. At vi skal lave noget, eller hvad? Ja, hvad? Jeg forstod ikke, det er første gang, det sker hvad? At vi laver noget i 30'erne af noget af det samme. Nå, på den måde. Ja. Nu er jeg med. Det er sjældent, at det ligesom... Mange spørger sig selv, hvis man sidder og ser det her på, på blogbuster.dk/anders. Ja. Hvor er vi hen? Ja. Og det er lige præcis det, jeg godt kan svare på. Inden vi svarer på, hvor vi er, kan vi måske svare på, hvad vi lavede i går. Og lad os bare være ærlig. Jeg har ikke været så træt. Jeg mindes ikke, at jeg er så træt, som jeg nu har. Jeg har aldrig været så træt i hele mit liv. Det har jeg heller ikke. Jeg er så sindssygt træt. Jeg er så træt, at jeg kunne sælge ad. Prøv at høre, skyd mig og køre mig direkte på campus. Jeg er fuldstændig smadret. Og hvorfor er vi det? Fordi at vi, det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi var på arbejde i går aftes. Ja, det... Hvor vi også optog podcast. Arbejde, ikke? Den kan man høre i næste uge. Ja. Og det blev sent. Det gjorde det, fordi vi var på et slot. Lidt nord for København. Og alle, der har været på et slot, ved det hurtigt blev sent. Fuldstændig. Og der sker så det, at vi går ned i en kælder. Ja, der, jeg husker intet fra klokken 12 af. Det gør heller ikke. Der er nogen, der har prøvet noget af vores drinks af en eller anden art. Vi skulle bare have sagt nej. Ja. Det er så vigtigt at sige nej nu. Men vi kom sent i seng, fordi vi har spillet billiard. Har vi været i seng? Jeg husker ikke det billiard. Jeg husker, at alarmen gik på et tidspunkt. Altså, jeg husker, at du lagde dig ned på et tidspunkt på et snit, hvor man lige kunne sidde og drikke en ølagtig bænk. Ja, ja. Der lagde du dig så ned og sov på ryggen. Ja. Og hvad er det, der sker, når du falder i søvn på ryggen? Ja, nogle gange snorker jeg lidt. Ikke nogen gange, så snorker du massivt. Massivt snorken. Men hvorfor skulle jeg vågne op med små stykker rå fisk på kroppen? Det var jo ikke det er et godt spørgsmål. Det var jo ikke nødvendigt. Og vi var alene på slottet, som man siger, ikke? Så det gør det helt endnu mere underligt. Ja, men nu er vi her. Vi er, og vi er taget for at besøge vores gode samarbejdspartner, blogbuster.dk, som jo er en film- og streamingtjeneste på internettet. Det er jo faktisk Danmarks største filmtjeneste. Er det det? Ja, det er det. Nå. Og vi har tænkt, vi skulle tage ud i dag for at... For at mærke det, at det er sisling arbejds... Lad os bare være ærlige. Få arbejdsbier. Vi går snart på sommerferie. Gør vi? Og ja, gør vi det. Det gør vi jo. Nej, lad os være helt ærlig at sige, det strammer til med det, at Blockbuster har sagt, skal vi ikke have en evaluering? Ja, så ved man nok, at det er måske meget godt at lave en hel episode. Præcis. Det sammenholdt med, at vi også skal til at snakke forlængelse af kontrakten. En eventuel forlængelse. En eventuel forlængelse. Ja, ja, så derfor tænkte vi helt tilfældigt, at det ville være hyggeligt at tage ud på Blockbusters hovedkvarter i dag. Ja, også for at se, hvad sker der egentlig i en kundeservice? Ja. Og der vil man sige mange forskelle, hvis nu en virksomhed ikke kører så godt. Ja. Så er der gang i den i Kongens Service. Ja. Alle ringer og klager. Og så prøv at høre her. Der er helt stille. Og det er fordi, der er kun glade kunder. Ja. Og der er, jeg havde troet lidt i et kundeserviceområde, at der ville være flere skærme tændt. Du ved, altså sådan noget med, har du nået din mål i dag? Og bling og blang og planche, skulle jeg til at sige, parametre, der kører op og ned på et skærm. Månedens medarbejder. Men det, lige nu her, der er det eneste buzzword, jeg sådan kan finde, eller det er in it to win it. Det er sådan den eneste mantra. Der står også lige bag dig, som team. Jeg tror, der står so me team. Nå, so me. Det betyder, at det der so me team. Sikkert hold. Så det er ikke rigtigt som team. Men det er jo den farve nye verden. So me. So, det er jo... som team er da... Som team. Som team er også et fedt navn, men det er... What a team. Jeg vil så skyde mig, jeg er 63. Åh, kæft. Men der sidder som team, altså. Som team. Det er der er da en udstoppet løve derhen. Ja, men som team, det er jo dem, du ringer til, når vejene er ude omkring, til her, hvor vi bor, ikke er saltet. Så det er jo som team, du ringer til. Som teamet sidder også der, ja. Kører mig væk og får mig lavet til hundefoder. Det gør jeg 45 minutter, når du er blevet vakuumeret. Hups, sagde jeg det? Det gjorde jeg. Kære lytter, du kan godt glæde dig til... Jeg skal ikke vakuumeres, det er jo det, der er det helt interessante. Det kommer vi til. Men vi er taget ud for... Hvad er der med ham? Det er fordi, jeg sad en krumme fast på mine fingre. Ej. Allerede nu stikker det af. Vi sidder jo altså her midt i kundecentret. Ja. Og det er lige så normalt. Vi kan ikke snakke om, men det er en bag glasfacaden, sidder nogle indre. Indre. Som er... Og det, de er blevet indsourcet fra outsourcingen. Altså, man har outsourcet til indre. Og så er indre taget med, det kan du godt glemme. Og så er de indsourcet nogle andre indre, som sidder... Og supervisere, eller supportere. Og spørgsmålet er, hvad inderne egentlig laver på Blockbusters hjemmeside. De programmerer det? Interfacer de? Allerede nu er vi ude på tynd is med hensyn til vores samarbejdspartners interesse. Og det mener jeg ikke, vi skal. Nej, der er ingen grund til at tire løven, når den sover. Nej, som
som så, som, som teamet, det er, det er dem, der sidder der. Som oh. Tilbage til emnet, fordi der sker det, at vi i sidste uge har en samtale, som foregår på dit kontor. Ja. Og, og af en eller anden grund ender vi i noget med vakuumering. Jeg er ikke klar over, hvordan vi ender der. Men det tænker jeg på, vi skal komme tilbage til om et øjeblik. Nå, så skal vi snakke mere om noget andet. Nej, jeg bare tænker mig... Altså, jeg tænker sådan en momentum i programmet, og folk mig, skal vi gerne også tænker, videre. Vi sidder jo i kundeservice. Ja. Og vi skulle snakke med nogle kundeservice for at høre. Der ved du godt, at der er en der, vi ikke må snakke med. Ja, der er en, der er en vi ikke må tale med. Men hun vil gerne være med. Hun vil godt være med. Hun vil bare ikke snakke med. Hvorfor visker vi? Det er fordi, hun sidder og lytter halvanden meter fra os. Og faktisk er det lidt fint nok, at vi har placeret os med i kundeservice, men alle i kundeservice kan se og høre kan de? Det, vi taler om. Undtagen internet, naturligvis. Nu er der en for kundeservice, der forsøges af en anden for kundeservice. Og så er der to på kundeservice. Men vi kan lige gå hen. Skal vi gøre det? Jamen, skal jeg ikke sidde her? Jeg har ikke så godt lige nu. Det har jeg ikke. Men du kan du tage skolen hen. Med over. Kan du høre? Du kan ikke høre, hvad jeg spørger. Jeg kan da godt høre. Jo, kom nu. Går vi lige over i kundeservice? Skal jeg komme med? Hej, hvad hedder du? Hej, jeg hedder Dan. Hej, Dan. Hej. Og hvor lang tid har du arbejdet i kundeservice? Og 8-9 år. Wow! Ja, ja. 8-9 år? Ja. Hvor gammel er du? 34. Hold da kæft. Ja. Anders, hvor længe har han så arbejdet her? Hvad siger du? Hvor længe har Dan så været her? 8 år. Ja. Men det sagde han lige først. Nå, ja, hvor gammel var... Det er et spørgsmål, hvor gammel var Dan, da han startede her? Nå, hvis du er 34, så har du været 26. Ja, sådan noget lignende. Passer det? Meget godt. Det går altså meget godt. Ja, det køber. Og Dan, hvad, du er jo ansat af Blockbuster. Jeg er også ansat af Blockbuster, ja. Åh, så du er ansat af hele koncernen, der står bag Blockbuster? Ja. Ja. Og i de 8 år, har du kun været kundeservice, eller har du været andre steder af huset? Man kan egentlig sige, at det vi har siddet med er mere support. End det er kundeservice. Så vi sælger ikke, men vi hjælper kunderne med de ting, de har problemer med vores tjenester og så videre. Og hvad kunne det være, for eksempel? Det kan være, at man har problemer med at starte en film, eller at man ikke lige ved... Hvilket aldrig sker. Hvilket aldrig nogensinde sker. Hvad snakker du om? Der fryser billedet sgu aldrig nogensinde. Det der er download, at det kører bare. Start filmen, den starter sådan her. Præcis. Ja. Ja. Og hvis man ikke, hvis den ikke gør det... Så prøv at logge af og logge på igen. Ja. Blandt andet, ja. Og så kan man jo så skrive til os, hvis man har problemer. Ja. Og hvilke spørgsmål har du ellers igennem tiden tænkt? Det var måske en af de sværeste opgaver, jeg som kundeservicemedarbejder skulle løse i supporten. Det er godt nok et godt spørgsmål. Det er det, der gør ham til en... Ja, det er det, der gør ham til den, han er, ikke, kan man sige. Det ved jeg faktisk ikke. Men har du nogensinde oplevet, Dan, at der var nogen kunder, som rent faktisk havde et legitimt problem med hjemmesiden? Altså, hvor du sige, det der, det er faktisk et problem. Ja. Så det findes, Anders. Ja, det gør det. Det gør det. Men det er meget sjældent. Ja, det er selvfølgelig det sker. Der er jo ikke nogen, der er ufejlbarlig. Nej. Er der nogen, der ringer og klager over, at filmen er dårlig? Ja, det er der. Nej, jamen ikke så meget dårlig, men det her med, at man måske tænkte, at den her titel ligger så meget op af en stor film, men så er det sådan, du ved, en B-film af Independence Day, for eksempel. Der er en anden, som jeg kan ikke huske, hvad hedder. Når de så får lejet den og troede, det var den nye Independence Day, det var det ikke. Men der kan det man jo kan bare sige dem til dem, så må du simpelthen tage briller på og læse, hvad der står, ikke? Mm. Det kunne man sige. Det siger man simpelthen ikke. Nej, men det siger man ikke. Det rigtige svar er, det er vi selvfølgelig rigtig ked af, og så må du leje den nye film med, og så får din gavekode til... Og så får man simpelthen... Så får man en ny film. Nå. Nogle gange. Problemet er, at du siger, det er nu, når det vil ske, det er hårdere af mennesker, der lytter til det her. De millioner af mennesker, der lytter til det her. Vi vil jo så nu gå ind og bruge det som et trick, kan man sige. Ja, men det er også derfor, Dan siger nogle gange. Ja, det er det. Ja. Og Dan, det mest irriterende forespørgsel, eller problem, du nogensinde har haft... Findes ikke i de 8 år. Men det er jo det som du siger, Anders, at der findes jo ikke nogen dumme og håbløse spørgsmål. Vi er for at hjælpe kunderne, kan man sige. Men Jeg tænker sådan her, Dan, at hvor stor altså impact... Du har vel kunnet... Okay, lad mig sige det bare lige. Du har vel kunnet mærke, siden at Anders og jeg i februar indgik i en aftale med dit firma, som du arbejder for, så har du vel kunnet mærke, den massive interesse for Blockbuster er steget eksplosivt, ikke? Bestemt. Det kunne gå en vej. Hvordan giver det så udslag, Dan? Jamen, det giver altså udslag. Der kommer flere ind på vores hjemmeside, kan man sige, ikke? Det er trafik, Anders. Ja. Det er trafik. Ja, det er kunder. Og det er det, vi har brug for. Ja, præcis. Og er det eksplosivt? Er det mellem, eller er det OK? Jeg vil sige, at det er eksplosivt. Der er sket mange ting, fra I kom til... Men er der nogen, og det her det er det svære spørgsmål for mig at stille. Ja. Er der nogen, der er klaget over os? Nej, det er det faktisk ikke. Er det rigtigt? Ja. Og det er også lidt ked af på en eller anden måde. Nej, det er jeg meget glad for. På en eller anden måde er også lidt ked af det. Altså ikke, men nogle gange, det kunne man egentlig også godt tænke sig.
Nå, men hvad skulle de også klage over? Alt ja, lyder jo som olie. Nå, måske, ja, det naturligvis. Men måske sagde det her, hvorfor afsnit aldrig lige lang, for eksempel. Ikke? Nå, ja, det er selvfølgelig nok. Ja. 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 Men nej, ikke lige uden barnet. Hvad er den mest klagede film? Den mest hvad? Klagede? Klagede. Altså, den film, hvor klager folk klager mest over. Det er det, jeg mente. Det ved jeg sgu ikke. Åh, må man sige det? Det må man godt. Dansk film. Ja, det skal vi da spørge jer. Far til fire. Men der er faktisk ikke rigtig nogen kunder, der klager over film som sådan. Oh. Fordi altså, man kan, det er jo ikke, det er jo ikke vores skyld, at filmen er dårlig. Så det er mest teknisk baseret spørgsmål? Ja, det er det. Ja. Ikke sikkert. Sidder I også med teknisk spørgsmål for de andre ting inde i koncernen? Altså mobiltelefonsproblematik og sådan noget? Man kan jo sige, vi har blandt andet svaret dig på Twitter på UC. Nå, hvad, det var noget internet. Anders, hvad er du klaget over? Når du, ja, præcis. Ja. Altså, når vi sidder jo også med UC-delen, kan man sige, og snakker med kunderne på de sociale medier der. Ja. Så det er faktisk vores team, I sætter i gang, når I begynder som at... Som i teamet har jeg skrevet med på... Ja, du har skrevet med os. Nej. Hvad har du skrevet med? Jamen, jeg husker, jeg brokkede mig over noget med noget hastighed, ikke? Ja, der var jo... Men det vil jeg gerne stadig brokke mig over. Hvorfor brokker du dig over det? Du kender ham, der kan noget med hastigheden. Ja. Så må han godt lige kigge forbi. Okay. Ude på Østerbrogade. og det er ikke bare nok, jeg tænder og slukker ruleren, kan jeg sige. Okay. Nej. Jamen, jeg synes... Måske skal du have en ny ruler. Ja. Så får du en ny mærkelig plastik ting. Jamen, jeg har to routers derhjemme. Måske de konkurrerer med faktisk aflevende. Ja, men jeg har betalt, bøden, okay, eller hvad man siger. Jeg har betalt 850 kroner for at sige, jeg har det. Så du nu vil købe en billig brugt, eller ikke engang brugt faktisk, billig ny router, så sælger den for halv pris. Må man det egentlig, må man vide, at jeg har faktisk ret beset købt den, ikke? Du har ret beset købt den, ja, så. Ja. Men, men ja, så den kan vi jo lige tage bagefter. Ja, det kan vi lige tage bagefter. Ja. Nå, så I sidder simpelthen og overvåger, når folk de skriver noget om jer. Så man kan sige, ja, fordi hvis du vælger at tagge os, så er det jo også et eller andet sted, også, ja, du gerne i kontakt med, kan man sige. Det er selvfølgelig. Så er man også sikker på, at sin besked kommer igennem. Og jeg husker det, som om I svarede hurtigt. Det gør vi. Ja, det var ikke, fordi jeg svarede var så brugbart, fordi internettet stadigvæk ikke fungerer så godt derhjemme. Men I svarede hurtigt. Præcis. Igen, det er jo ikke jeg. Du sidder jo ikke med selve internettet. Nej, det er jo det. Nej. Så. Hvem sidder med det? Hvem sidder med internettet? Hvor er han eller hun egentlig henne? Jo, ham vil jeg ikke godt have lige nu. Jeg var også for at møde ham. Ja, jeg tror, han sidder i den anden by. Ja. Men det kan være, det kan være inderne. Inderne, ja. Det er nok lidt, det tror jeg faktisk, det er den indiske afdeling. De er meget vilde af alle dem, der sidder med al internet i Danmark. De tre indre, der sidder hernede. Ja. Hvorfor sidder de egentlig nede bagerst i lokalet derinde? Jamen, det er bare, egentlig bare, fordi det er en anden afdeling der. Nå, okay, ja. Modtaget. Så, det. Ja. Så giver det jo egentlig mange af sig selv. Jamen, Dan, hvad du med? Kan vi prøve at gå den indbakke hurtigt og se, hvad der er kommet? Kan du hurtigt logge på os og se, hvad du har fået? Så skal Dan da lige logge det. Jeg tror faktisk, det gode er jo, at vi arbejder så hurtigt, så vi har faktisk rent faktisk ikke nogen henvendelse liggende lige nu. Jeg kan sige det. Jamen, det kan godt være, at man ikke kan se de ansigter i podcast, men det kan man på videobakke. Ja, jeg tror, du lyver nu. Det kan jeg så godt sige. Jamen, der er ikke noget. Vi er i den selvsomme situation, så alle er glade. Også fordi jeg... Ja, jeg gad godt, hvis jeg må svare en, hvis der er en. Ja. Jamen, vil du være, lad os da lige prøve at se. Så kan Anders og jeg få fat den sammen. Åh, der er der lidt. Nej. Skal vi lige... der er faktisk der er to her. Lad os lige prøve at gå ind der. Skal vi lige prøve at se her? Ja. Gå ind her. Hvor står der? Hvorfor kan det fanden passe? Hvad står der? Hej, Mathias. Nå. Vi kører lige herned. Okay, det er den første. Det er den første, der. Hej, Blockbuster. Forsøgte i går den 23. maj 17. to gange via mit klippekort at lege Assassin's Creed. Det skal du lade være at lege. Det skriver du, fordi det er simpelthen ikke en film, der er værd at bruge tid. Og derfor en gang med betalingskort. Alle tre forsøg blev annulleret fra jeres side med en fejlmeldelse. Serverfejl, og jeg fik ingen film. Sur smiley. Kan du sige, at I alligevel har trukket beløbet fra min konto? Vendes tilbage før beløbet. Ja, hvad skal med klippekortet, spørgsmålstegn? Har I også trukket to klip? Hvad er problemet, spørgsmålstegn? Du sparer noget tid, vi fik nogen penge. Ja, præcis. Kærlig hilsen, Dan. Ja. Så svarer Mathias. Når der er allerede svaret. Hej, Lars, tak for din mail. Det lyder også besøgt. Og det skal vi bestemt se på. Det er bare lidt underligt, at han Mathias, og han skriver Lars. Jamen, det er jo fordi, det her det er kunden, der har skrevet Hej Blockbuster. Nå. Og så hedder kunden Lars. Nu svarer Mathias og Hej Lars. Åh, det er det, man gør. Ja. Så svarer man med navnet her. Det er nok. Det er det, man gør. Så skriver man ligesom sin navn. Ligesom i mails, du. Ja, det er meget udbredt. Det giver jo nok godt sig selv. Ja, ja. Nå, det lyder sønderligt, skriver Mathias. Er Mathias her i dag? Mathias er her, men jeg tror, han har overspist lidt. Modtaget. Ja. Det var sgu da tidligt, jamen, det knækkede sgu da, Mathias, det blev der. Det der svinske tone. To gange, sur smiley og alt det der. Og så må han altså gå hjem 10 minutter over 12. Jeg kan bliver det, jeg flexer. Chef, jeg kan ikke mere. Jeg er ude. Ja. Kan jeg chef, ja. Det er mig, jeg kan ikke komme på arbejde. Men han skriver, at jeg godt kan se ordren en gang herinde, og da den er lov, at den blev trukket, så burde du også have fået filmen. Jeg vil gerne bede om et tilladelse til at nulstille dit login herinde, så jeg lige kan se nærmere på sagen. Der tænker man jo, hvis man får sådan en mail fra support, så tænker man, det er phishing. Må jeg nulstille din... Kan du lige give mig de tre sidste numre på dit dankort? Ja, du skal bare vende kort rundt. Ja, præcis. Ja.
Nå, så svarer... Så svarer han, værsgo, at det må vi godt. Men jeg tænker lige, den her sag, det er måske ikke... måske ikke den bedste lige at gøre lige nu. Hvorfor siger du det? Jamen, det ved jeg ikke, fordi... det er, fordi det er, den er i gang. Nej, den er i gang værende, og det er en lidt langhård sag, specielt når det kommer med betaling og sådan noget. Modtaget. Ja. Skal vi lige prøve at kigge den her? Vi kigger på den næste. Ja, ja. Hvad var der gennem den sag? Jamen, Lars har Mathias er som gået ned med stress. Han kommer aldrig tilbage på sit arbejde. Ham ser vi ikke mere. De er, kære lytter, de er forholdene, folk arbejder under, ja, kundesupport. De er sådanne problemer hver dag. Og klokken er jo den engang 12. Nej, der kom en, imens vi stod og snakkede. Ja, det er... mails i... Og det er et private mails. Må vi også gøre din private mails bagefter? Nej, for der stod bare, hey, du var så flot her til morgen. Ja, det er ikke engang løgn. Tak for sidst. Ja. Hilsen Bjørn. Nå. Dan og Bjørn. Hej så. Jeg har et problem, fordi der er en eller anden, der bliver ved med at lege film i mit navn. den er god. Jeg bliver nødt til at sætte mig ned på knæ ved din computer, Dan. Ja, men kom her. Sikke dog, den affære. Hej så. Ja. Jeg har et problem, fordi der er en eller anden, der bliver ved med at lege film i mit navn. Jeg har modtaget flere mails med underretning om legefilm, og jeg synes, det er mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Ja. Jeg kender ikke noget til det. Nej, præcis. Og så vidt jeg ved, har jeg ikke engang nogen profilers blogposter. Hvordan skal jeg forholde mig til problemet? Venlig hilsen. Egentlig så vælger jeg at anonymisere nu, ikke? Ja, jo. Ja. Men det der også... Så prøver vi lige at gå op. Hej, anonym. Tak for din mail. Jeg kan godt se, der er en konto tilknyttet til denne mailadresse, så det lyder mystisk. At dette slet ikke er din profil. Hvis ikke, så går jeg nemlig videre med sagen, for det er selvfølgelig ikke nogen, der skal bruge din mailadresse her uden tilladelse. Brugeren er registreret i en... ser vi Jørgen. Siger det der noget? Venlig hilsen, Mathias. Igen? Han er sgu da godt forstå, han er svaret 10.46 i dag. Ja. Ja, og nu er han nede. Nå, så svarer den anonyme så. Hej så. Hej. Hej bloggen. Ja. Jeg ved godt, hvad problemet er nu. Og det er altså ikke helt for kundesupport, der skriver det. Det er kunden selv, skal vi lige huske, ikke? Jeg ved godt, hvad problemet er nu. Ja, en af mine venner lånte for mange år siden min e-mail til at lave en Facebook-profil. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Så jeg tror, der kommer til at oprette profilen med Facebook. Ja. Han fuldstændig glemt det. Så længe der ikke bliver trukket nogen penge på min konto, så er det super fint. Smiley. Tak for det hurtige svar. Med venlig hilsen. Den forløs, Mathias, da. Vil du svare den og sige, at det... Eller, hvor er det dejligt. Ja. Også fordi det er PC, jeg arbejder over, det er ikke så god til. Nej. Vi trykker behandle. Ja. Og så det er F14. Så svar. Men disser vi ikke lidt Mathias nu? Nå, det er mig, men så kunne han jo have valgt at passe sit arbejde. Ja, jeg bliver jo ned med stress. Og det er selvfølgelig ret nok. Har I gode medarbejderordninger herude? Ja. Er der også en sikkerhedsrepræsentant i afdelingen til stede i dag? Ikke til stede i dag, nej. Nå. Det var Mathias. Så. Jeg gad bare godt, at er der så en supplant til tillidsrepræsentanten? Heller ikke. Det er bare fordi, det vi skal have med et øjeblik, der gad jeg godt, at der var en sikkerhedsrepræsentant til stede. Hun har skrevet hejsa, så skriver hejsa tilbage, ikke? Eller halløj. Hejsa, Emma. Det var det, hun hed. Hvor er det bare fortrinligt? Hvor er det bare fortrinligt? Det er godt skrevet. Er det? Hvor er det bare fortrinligt? For F-O-R-trin-ø. Ikke lø-nø. Ikke et en. Fortrin. Du kan også sige dejligt. Lidt. Det er det nemmeste. Jeg synes fortrinligt, ja, det er jo meget. Hvor er det bare fortrinligt? Fortrinligt. Hvor er det bare fortrinligt? To gange fortrinligt. Nej, bare er det bare fortrinligt. Skal jeg skrive det? Ja, det synes jeg. Fortrinligt. Det skal være. Hvor er det bare fortrinligt. Pøj med det. Pøj med det, må man skrive, og hvor gammel er du? Nej. Det må man ikke skrive. Det kan være. Hvad hedder du på Tinder? Nej, det må du ikke, fordi så er det som om, at du vil have fat i en. Så skriver vi bare, at det er for Mathias. Det er en god idé. Du kan skrive dækker om, du kan bare skrive, at det var... Nej, nu, det er lige meget. Prøv med det. Og give hende en gratis kode. Du også kender til mange af de andre flotte... Udlejningsselskaber. Nej. Flotte tilbud hos Blockbuster. Familien. Blockbuster. Group. Men... Blandt andet Anders og Anders podcast. Ja, har du set den? Ja. Og så smæk en kode lige op i klør 5, ikke? Anders og... Vi må have en gratis kode. Anders podcast. Nu kommer der en kode over fra... Den skal du høre. Den er god. Den skal du høre. Alle taler om det.
Den er god. Bindestreg, alle taler om den. Ja. Og så får hun en kode, og så skal hun sige, anbefale Assassin's Creed. Men det gør jeg. Det kommer lidt svært lige at få til at køre. Og Katrine ringer. Ja. Nej, det er Katrine, der lige kommer derfra med en kode. Katrine, min kære kollega her ved siden af. Acceptør. Nej, tak. Men, ja. Åh, den tager jeg. Jeg fik den koden. Ah. Ja. Hov, der fik jeg da en ekstra kode. Kontrol-tab, ikke? Yep. Ja, tak. Kontrol-tab. Oj. Nej. Hvad laver du? Luk alle fanden. Og så bare minimere det. Minimere? Ja, nej. Jeg er ikke vant til at bruge PC. Det er altså noget af det mest spændende. Vinderen i årets kategori, Danmarks bedste podcast for spænding. Det er det, der sker jamen, lige det, med podcasten. Men hvad har du nu? Har du givet koden? Altså, jamen, det skal vi... Den skal du høre. Den er god. Alle taler om den. Ja. Og her er en... En kode. Voucher. Kode. Kode til en live. Gratis live-film, ikke? Ja. Vi anbefaler Assassin's Creed. De er fede. Hvad? Jeg ved ikke, hvad Assassin's Creed er. Fale Assassin's A-S-S. A-S-S-A-S-S-I-N-S. Og så Creed. Nej. A-S-S-A-S. Assassin... Olsenbanden, det er nemmere at stave til. Ja. Lad os anbefale, Olsenbanden ser rødt. Ja. Eller på skinner. Eller hvad hedder den? Den der, med, hvor de kører tog, det synes jeg er den bedste. Det er Jylland, ikke? På sporet. Var det det? Jeg ved det ikke. Og her er en kode. Op, gør vi lige op der. Skal vi den der, så ser vi Ctrl-V. Baf, koden. Ja, op, vi skal lige fjerne det der. Åh, ja. Nå, jeg synes, det står der Katrine. Katrine, når jeg... Ups! Ups, han! Op med den. Også tryk selv. Så. Hej så, Emma. Åh, oh, ej. Hvor er det bare fortrindeligt. Prøv med det. Mailen er sendt. Bang. Tak. Ej, det blev hun glad for. Jeg ved godt, hvad problemet er nu. Skide godt, mand. Tak, Dan. Jamen, det var sjovt at være på arbejde. Hils Mathias, når han kommer tilbage. Hvis han kommer tilbage. Tak for hjælpen. Det var slet. Tak. Alt det her er jo lidt for udskydet, det der sker lige om lidt, ikke? Jo, fordi i forrige afsnit af det var sidste afsnit. Anders og Anders podcast, og nu slår det mig også, hvorfor er vi egentlig taget ud til Blockbuster for at blive vakuumeret? Altså, vi kunne også have valgt at bare gøre det hjemme i din kælder, yep. Eller have gjort det på loftet, eller yep. Hvad fanden ved jeg. Eller problemet, hjemme skal vi sidde her foran SoMe-teamet, foran Dan og hans kollegaer, ja. og blive vakuumeret. Ja. Fordi i forrige afsnit kom vi i gang med at tale om, og hvorfor gjorde vi egentlig det? Jamen, det var, ja, som jeg forstod, var dig. At en af os skulle vakuumeres. Mm. Jeg har lyst. Det, der så sker, det er, at jeg går på internettet. Og det er også derfor, at den her episode er forsinket en lille uge, faktisk. Fordi der var lang kø til at blive vakuumeret i Danmark. Ja, og din forbindelse er ikke den bedste. Internetforbindelsen. Nej, det har vi allerede hørt, ikke? Præcis. Den fungerer ikke særlig godt op i sommerhuset. Du var nede på E? Jeg var totalt på Edge. Ja. Så sidder man der, og så er gode dyr i rådning. Men sletter du så din browserhistorik, når du har været inde og søge på vakuumering? Lige den tog jeg dog i en private browser, vil jeg sige. Så jeg ved selvfølgelig ikke, hvor meget man kan se. Det kan vi lige gå ned og spørge hænderne om, inden vi går. Og hvor meget man egentlig kan se, selvom man bruger private browser. Jeg tror, man kan se lige præcis jeg det. Jeg tror, hele. NSA og EFA og PFA og hvad det hedder, altså, de... Vi kunne have spurgt Dan om det. Jeg tror også, han ved. Ja, men Dan er væk nu. Hold da med til, Dan er bare forsvundet som duk for solen. Han sidder lige bagved. Nå, okay, det er bare fordi, jeg går ud og vender mig. Men... En skal vakuumeres. En skal vakuumeres. Og det er, fordi du kom igennem til Sinful. Ja, men Charlotte, vores betroede medarbejder, sendte vi også videre med opgaven. Så viser det sig, fortæller folk i miljøet, at ja. Bubber, han er blevet vakuumeret på et tidspunkt. Ja, og er der noget, nogen har gjort i Danmark, som Bubber ikke har gjort før? Nej. Alle har været sammen med en hund. Eller, nej, det med passer overskæg, ikke. Med overskæg, altså forhindret en hund. Ja, fuldstændig er det. Men Bubber er blevet vakuumeret, jeg var inde og se klippet, og så tænker jeg... Jeg har valgt ikke at se det. Så er det næsten dig, der skal vakuumeres. Nej, det er ikke mig, der skal vakuumeres. Og skal jeg sige det, hvorfor? Ja. Og det, men det kan vi tale med Mathilde om lige om lidt. Ja. Mathilde, kommer du ikke op til os? Ja, Mathilde, er du sød? Fordi vi har jo en sød gæst. Hej, Mathilde. Hej. Lige hvor er det pænt, at der kommer. Hej, Mathilde. Er det her? Ja, lige præcis. Ja. Mathilde, du er, det, der sker, det er vores research. Ja, egentlig ikke vores research. Ej, så Lottes research i, at hvor man kan finde vakuumering, altså hvor man kan blive vakuumeret henne, ja. Som menneske, hvis det skal foregå på Danish Crown. eller et halvslagteri i en baggård på Nørrebro.
så er du kvinden, man ringer til. Ja, altså det blev i hvert fald sådan. Ja, fordi du har en hjemmeside, der hedder sindfuld.dk, ja, og der er alverdens remedier jo. Alt. Finder man jo ud af. Ja. Og det er også hvorfor nok... siger du det med den der mærkelige skumsmil? Jamen, det er da fordi, at Mathilde har taget nogle ting med. Nå. Hvor er de henne, Mathilde? Jamen, vi har sådan lidt hernede om bagved og sådan. Ja, jamen, perfekt. Men vi starter lige med... Jeg kan ikke lide, at du siger om bagved, når man ejer en sexshop. Så siger man ikke om bagved. Det er en frase, men... Vi har det her foran lige om lidt. Jeg tror, at Charlotte, hun er så stået henne. Fordi at... Anders, Mathilde har taget redskaber med. Og jeg var så heldig, at jeg kan sige, at vi gik ind igennem hovedindgangen. Der var det mig, der bar dem. Og da vi lige sad og ventede lidt i receptionen, der må jeg nok sige, at jeg dækkede over for et par remedierne. Det gjorde du alligevel. Primært fordi, at den her, der står der Customized 3D Girlfriend. Og jeg ved, at der er rigtig mange, der har den her robotkasse, vi skal kigge på om lidt, her i huset. For der er mange datamatikere her. Selvfølgelig. Så de fleste inderne har hende nok godt. Inderne kender nok godt den her pakke. Den kommer vi til om lidt. Og det er jo egentlig sjovt, at der stadigvæk er så meget tabu omkring. Ja, det er. Egentlig. Helt seriøst. Det er jo, vi har jo alle sammen sex. Du kan jo ikke gå igennem til det ses. Du kan jo ikke gå igennem receptionen, og så med din virtual reality cybersex cup. Hej, jeg går lige til frokost. Er det en kop? Så går du med den her under armen. Det kan du da også sige. Det er nogen. Det er rigtigt, det er tabu-blank. Jeg tror altså ikke overhovedet, der er nogen, der har lagt mærke til, hvad det var. Fordi det netop bare sådan er... Anders, det er jo det bare... sådan lidt naturligt, ved det er ligesom altså, hvis man kigger på den her emballage, ikke? Det er Assassin's Creed, bare uden Creed. Skal vi åbne den? Ja, det synes jeg. Jeg håber næsten, den der er Creed i. Hvad er det her med til? Jeg tror faktisk lige præcis det. Nu tager du det med bunden i vejret. Nå, okay. Men altså... Hold da. Nå. De er jo mange snakker om virtual reality. Yes, det er nemlig helt korrekt. Og der er jo mange, der har efterspurgt, hvornår kommer muligheden for at kunne dyrke virtuel sex. Ja, og det her, det er sådan, kan man sige, første skridt på vejen. Ja. Vi skal faktisk bruge min telefon, hvis vi sådan skal gå lidt mere dybt med den her. Ja. Fordi vi igen udskyder vakuum-chancen. Nå, nej, nu havde du taget udstyr med, at du er dumt. Okay, okay. Jeg finder lige min telefon, hvis det er okay. Altså bare for indholdets skyld, det er jo ikke for sjov. Anders, kom til at åbne den her. Det er jo rent fagligt. Anders, kom noget ud og åbne den her. Hvad? Hvad kom du ud af den? Det er fordi, du sidder med et sol røg i hånden. Det der, det er sådan et... En flæskpuss. Jeg vidste ikke, at det var sådan... Hvad tror du så, det var? Jeg troede, det var en eller anden ting, man skulle holde. Det er jo en... det er jo en... Hvad hedder sådan en? Det ved du godt. Det er en onanikop, kalder man det. En onanikop? Ja. Onanikop. Onaniprodukt. Og så stikker man jo javtusen ind i koppen. Det gør man. Og jeg har faktisk også taget noget glidecreme med, hvis man ligesom skal prøve det. Ja. Sådan, altså, med fingrene. Ja, når man ja, først... Ja, altså, ja. Nå, men så her, der har man sådan en app, og nu har jeg faktisk lige været inde og sørge for hende her, damen her. Hun, det er stadigvæk på et starterniveau, ja, det her virtual reality. Ja, det er det faktisk lidt. Inder, der sidder dernede og programmerer løs på at få det helt op at stå. Men der er, hun er, hun, er der indgået en aftale med hende der? Hende her, det er en tegnet pige, man kan vælge at få lavet om, så kan man vælge at gøre hende. Nu gjorde jeg hende bare lige lidt mere fyldig i går, fordi hun var sådan lidt for tiny efter min mening. Ja. Sådan. Bum. Og så kan man vælge at gå til video her med hende. Og det foregår altså på en app på telefonen? Ja. Og så kan man egentlig starte en video. Man putter... Hvad hedder det, sin smartphone i brillerne, og så kan man vælge sådan en 3D-funktion. Og så kan man så se hende her pigen imens. Man vil du prøve os? Jamen, det vil jeg svært gerne. Ja. Men er det... Okay, ja. Jamen, det er helt meget spændende. Jamen, det, du skal jo tage brillerne på, så fører man telefonen ind i hver brillen, ikke, Bettilde? Jo. Og så... Vi skal faktisk lige finde... hvis vi lige gør sådan her først, fordi jeg vil gerne lige have... Men det, du så ser på skærmen... Ja, det er hende. Det er hende. Ja, det er hende, vi ser her. Og hvad gør hun? Ja, hvad gør? Hun bevæger sig. Man kan faktisk vælge forskellige stillinger. Oh. Så vil sige, nu har jeg tændt den her dut. Så vælger jeg her at sige, okay, hvilken duden, stilling? Hvad er duden? Duden er... Yeah. Det er masturbator. Det er den, man fører penis ind i. Nu gør vi det bare uden, ikke? Ja, ja, naturligvis. Eller det styrer I selv. Okay, det synes jeg, det vil være også. Hvilken stilling skal vi vælge? Skal vi vælge noget... Hvad er det? Jamen, jeg er sgu ikke særlig... Er det sådan noget missionær noget, vi kører i, eller hvad så? Hun skal da næsten ride, der skal hun ikke. Jamen, tror du, man kan det? Ja, ja. Det hun er lige det nummer 10. Jeg kan se ride, det internationale ridepiktogram, er der. Okay, så tager vi en... Sådan der. Så putter vi den på virtual reality. Allerede her indfører man altså noget så i noget andet. Så åbner man lige den her. Anders, kan du holde den her? Ja, hold den. Det vil være lidt nemmere. Så, Anders, prøv lige... Se, nu vi faktisk... Kan vi se, så er der både en her, og man kan også se det fra alle mulige andre vinkler. Så der er både en mand og en dame her. Hey. Yes. Så er du manden. Jamen, det ved jeg håber. Det kan du selv bestemme. Det er jo din verden, jo. Er det min verden? Det er din verden. Jamen, jeg synes lidt, det er jeres værd. Det er jeres fantasi, jeg lever ud lige nu. Så tager du lige den her på. Ja, det gør jeg da gerne. Så må du lige holde den her. Du får Anders altså ved at brille den på. Okay, sådan der. Og så, er det en decideret under nibrille? Ja, eller det er det ikke. Det er en helt almindelig 3D-brille. Anders, det er som at være dig selv. Kan du se, at der ligesom sker noget bevægelse nu her? At han begynder at bevæge sig?
Nej, han ligger fuldstændig stille. Det, der sker nu, det er, at Mathilde sidder med penisforalet. Hun bevæger sig, men han ligger. Det er det, der er flest pussy, tror jeg, den hed i gamle dage. Hvis du prøver at bevæge den her, kan du så se, hun bevæger sig i takt til den? Kan du se det? Hun virker noget monoton. Hun kan op og ned. Jo, nu gør hun, ja. Så det vil sige, lige nu, der er hende her pigen, og du kan sådan kigge lidt rundt efter, hvilken stilling, du godt vil se hende fra. Ja, men... Hej børn, bare gå videre. Der er intet at se her. Der er bare din skoleklasse på rundtur, Anders. Det er der meget. Det? Ja, det er ham på fjernsynet. Bare gå forbi. Ingen problemer. Bare gå forbi. Sådan ser TDC også ud. Bare gå videre. Og så det, der sker også, det er, at du kan faktisk vælge, og nu tror jeg faktisk ikke engang, jeg har sat ordentligt lyd på, men så kan du vælge sådan en knap. Lad os sige, du har brugt den her i noget tid. Du kører den frem og tilbage på penis. Så er der sådan en G. Der står sådan en G her. Så får du nemlig en golden orgasm kørende på hende. Så holder du den nede. Nå, så kan du se, så kommer hun nu. Kan se det? Nej, hun er fuldstændig. Hun er ved at få orgasm. Nej, og nu... Hele billedet er... Nej, man skal ikke være epileptiker for det her, fordi den laver blinkeffekt. Det er måske noget, der skræmmer mig. Det kunne man godt lige have advaret mod. Nå, men så... Og så, ja, så er hun frisk igen. Ja, så er hun klar igen. Hun er jo fuldstændig ligesom os andre kvinder. Altså, ingen forspil direkte. Hvad med manden? Ja, han virker... Det er totalt for tør. Mathilde, han virker sgu lidt... eller er det mig? Det er dig, så den er jo helt klart lavet efter ej. Skal der love for, at han ligger meget stille, ikke? Men det gør man jo nogle gange, og det er jo også en lille hint til, at I skal lidt mere i gang derhjemme. Jamen, det er godt. Hvis Anders, du rigtig førte penis ind i foloralet der, ikke? Ja, så skulle du se. Så var det helt andet. så ville det hele løbe sprælt levende hop og danse, ikke? Så er du andre bottom. Ja, det tror jeg nok også. Hvorfor sidder alle folk og kigger på mig? Det er SoMe-teamet. Så kan det nok være, at de tænkte, så er der SoMe, du. Nå, men det synes jeg fungerede. Ja, man kan godt se, det er en beta-version. Ja, og sådan, altså, det vil sige, på sigt, så vil det begynde at være rigtige mennesker, som man ligesom får... sat i system og sat i at lave de her Anders, forskellige... Anders, lad være med at putte fingrene ind. Nej, du må prøve. Gerne. Det er jo en helt ny, vi har taget med til... Skal jeg putte lidt glidecreme i, så du kan mærke, hvordan det er? Det er ikke meget for, at du siger den er helt ny, fordi det er jo vores testmodel. Så kan man prøve dem gratis i 14 dage, og vi har der en del, der var blevet sendt retur. Og så er det... Den dufter kraftigt. Jamen, det er, det er jo fuldstændig, som det er der. I gamle... Ja, bare, så vil jeg sige, så skal man lige gå til lægen. I gamle dage, ikke? Ja, det skal man faktisk. Ej, det er, ikke, er det ikke selv bare en gummilukken der? Jo, det er det bare, det tror jeg. I gamle dage, Mathilde, ikke? Ja. Der har jeg lavet mig fortælle. Altså, kender en, der engang har købt sådan en flashlight. Ja. Hvor den hedder sugerop her. Ja, i altså, den anden ende, og så kunne du simpelthen sætte... Forestil dig, kære lytter, det er penisfoderalet, og så er det jo en vulva, eller en... hvad hedder det? Vagina af trap. Og så den suger op, og så kunne du lige sætte den på køleskabet. På køleskabsdøren. Og du lige havde lyst til at tage en tur op på køleskabet. Det er jo ikke dumt. Og nu kommer den her kedelige seriøsitet. Men der er faktisk rigtig mange, som har problemer med at holde selv. Som, altså holde med hænder, det vil sige, hvis man har problemer med... Hvis man ikke har nogen arme, for eksempel. Det, ingen eller, arme, hvis ingen man nu har et handicap. Nej, sådan må det være. Men så er det faktisk rigtig fint. Ej, det er, og det synes jeg faktisk er... Jeg ved godt, det er lidt kedeligt at komme nej, der, det er seriøst. Nej, men det er jo faktisk... Det forstår jeg mig til, og det giver totalt god mening. Plus, men det er bare mere, at du står og knalder dit køleskab. Ja, men altså, du kan også knalde badeværelset, kan man sige, væggen, ikke? Ej, det er svært nok. Men ja, hvad, en tavle over en skole. Nu er jeg jo ikke mand, så hvad nu hvis... Er det ikke næsten måske sjovere, end man selv skal holde den? Altså, hvad tænker du? Vil det ikke måske være sjovere, at den er der? Jeg tror bare, jeg vil bruge masser af olie og så hånden. Ja, det er der også mange, der gør. Hvordan tømmer man den her? Der hiver man den der ud. Du er godt på vej til den, faktisk. Så vil du sige, at man er færdig. Ja, det er jo den kedelige efterbyrd, som man siger, ikke? Det er jo den, vi andre står med normalt. Det er ikke engang så kan du lære det, Anders. Sådan er det. I får en helt fornyet respekt for kvinder. Den kedelige efterbyrd. Ja, men det er jo sådan der. Herregud. Nå, så ryger den lige op, og så er den klar til en tur. Laver du den der? Gud. Så kaster det kan blive forbløffende langt. Så har du tømt den. Det er sgu da genialt, Mathilde. Nej, jeg vil sige, det her er ikke en tosset idé, men den er stadig... Jeg vil vente med at købe en til, at de lige er en generation eller to længere hen ad vejen. Men hvis man nu er ret nysgerrig på det, og har købt produkter før, og er nørdet og sådan noget ting, ikke? Så, og ikke har og er meget IT-interesseret. Vi må ikke være racist over for inder. Det er som om inder, der er bare fritslag. Jamen, det er der også lidt. Prøv at sætte afrikaner i stedet for, eller jøde, så havde du det. Okay. Men inder. Nej, men du, det er fair nok. Det sidder på den anden side. Så bare IT-interesseret generelt. Ja. Og det er inder meget. Jamen, Bernie, det ved vi. Ved med den. Nej, men sig mig lige en gang. Altså, jeg troede, jeg havde bare fornemmelsen af, at man så sig selv som sig selv, og ikke man så... Det her, det er jo ligesom at se en film. Høj, den telefon taget? Men nej, det er selvfølgelig lidt træls, at jeg ikke kan få den med hjem, kan man sige, telefonen der. Okay, jeg skal lige. Men det kan jeg godt forstå. Jeg kan godt forstå det der med, at det er irriterende. Og det tror jeg også, at den dag, man ligesom kan indsætte sig selv. Men jeg tror måske for mange... Meget lækker hende der. For mange tror jeg måske også, at man måske ikke har lyst til at se sig selv egentlig. Altså, ja, det er selvfølgelig. Altså egentlig.
Så kan du trykke på den der G. Lige G-påvirkning, så får du golden orgasm. Og så, lige bevæge den imens. Der blinker det altså helt sindssygt. Nej, men jeg synes det også, han arbejder meget godt for det. Det gør jeg ikke. Det må jeg indrømme. Der kan man ligesom se den der personificering. Hvad skete der? Og så igen. Ja, hun bliver ved jo. Ja, hun er... ja, sådan det. Men Anders. Det er en meget, meget sjov afspringtaling. Det kan altså... Så. Hvad nu? Det er arbejdstilsynet. Der er simpelthen arbejdstilsynet, kommer lige præcis i dag. Det tror jeg. Goddag. Er det for arbejdstilsynet? Nej. Nej, modtaget. Det er facility service. Bare fortsæt. Der er intet at se her. Super. Jamen, det er sgu da meget godt. Vi tager lige den der telefon. Vi tager lige telefonen. Men I må gerne låne med hjem og lige teste, hvis det er. Altså, jeg vil sige, at der er sider på nettet, der er mere interessant end lige det her. Jeg ved ikke, om det er til, at det er en startfase. Jo, men sjovt nok. Alligevel, det er altså også lidt til den nørdede... Ja. Anders, helt ærligt. Der er jo en pasform her, ikke så? Der bliver bare svimlet af den maske der. Ja. Det var sådan set masken, der var den fedeste på, ikke? No. Ja, men hvem synes egentlig, det var bedst at have masken på, er jeg? Jeg tror, Anders, det var helt tydeligt. Jeg lide det. Fordi at der er en maske hernede, som man også skal have på. Så man kan sige, hvis du vil med den maske, så vil du måske være endnu mere vild med den maske. Men vi kan også lige kigge på noget af det andet, du har med, inden vi kommer så langt. fordi hvad har du også taget med? Der er jo elektrisk tandbørste sæt med, ikke? Ja, det kunne du faktisk godt ligne. Ja. Og det er jo godt, hvis man rejser. Så i 12'en, så vil det sige, nej, du har god tandhygiejne, hva'? Jeg er sikkert over en stor kasse, du har med til at have det. Ja, præcis. Hvad er det? Og det er jo ikke Tandex, det er Kinklab, der har lavet. Er det Kinklab? Men hvad er det her, Mathilde? Det er sådan en neon wand, som... Wand? Wand. Tryllestav. Mm-hmm. Vi skal faktisk have lidt strøm til den, fordi at, det er lidt noget stød. Det er jo en lidt aflangt. Det ligner, hvis man kan forestille sig, lysterfrør. Dem der, man kan holde i hånden, som er sådan en, du har hængende i skuret med lige krog i den ene ende. Nå ja. Så kan du lige gå ned i kælderen, det tænder lige, eller en form for lysvær. Bare en lille mindre lysvær. Du kan også godt lide sådan noget fra en tandlæge, tænker jeg, ikke? Kan du godt se det? Der er jo, fordi lidt, nu ser du et glas. Jo, men det der Kinklab, altså det er noget af deres kendetegn, det er, at de simpelthen ser i inspireret af... Tror, der er en forlængerledning derovre. Det skal skal jeg låne SoMe's? Og hvad gør den her egentlig? Hvad det finder du ud af lige om lidt. Det tror jeg. Det lærer vi bare... Vi skal prøve det på dig, jo. Ja, klar. Ja, ja. Og hvad er det helt præcis, den her gør med til det? Det er et produkt, hvor der faktisk man får stød af den. Altså, der, den kan man sige, den giver strøm videre. Mm. Og man kan skrue ned på meget, meget lidt strøm. Mm. Så man får det der pigerne stød, som egentlig bare kilder lidt. Mm. Og man får jo lidt noget muskelsammentrækning også. Der er ingen grund til at skrue den helt over. Så derfor er der egentlig også mange, der bruger det som noget sensuelt, fordi at det egentlig kan aktivere blodcirkulationen. Yep. Så hvis man har tendens til rosen eller sovende ben, så er det meget godt lige at fyre op i den her. Ja, hvis børnene har vokseværk. Hvis det, det er engang nøjende, den der muren inde i. Men har I ikke nogen gange prøvet at være ved sådan en fysioterapeut, hvor de har sådan en stødpude på, hvis man har blændeproblemer eller sådan noget? Så ligger sådan en lille stødpude på. Og det gør de egentlig for at sætte muskulaturen i gang, og så sætter ligesom gang i endorfinerne og sådan nogle ting, så man selv ligesom danner et... kalder man et forsvar, sådan så at smerten kan forsvinde. Ja, der er jo forskellige dem, som man kan sætte oven på lysterfrøret, om man så må sige. Det der er ved det, det er, at jo mindre tut strøm kommer ud af, jo mere smerte. Så derfor har jeg puttet den her på, fordi mindre det begynder, ikke? Mindre tut, mere smerte. Og den har jo lavet med... Giver det strøm også, hvis du røg her? Nej, det er kun for enden der. Giv mig noget på fingeren her. Lige, og lige skru den forsigtigt op først. Ej, ikke så langt op. Lige start lidt lavere. Hvad er det for en glæde, du får i at påføre mig smerte? Nej, det gør jeg ikke. Det var bare lyden. Ansigt ændrer sig helt fuldstændig betydeligt fra at være lidt tørremandsram, og så pludselig er du i mægtig humør. Prøv her. Ja. Skal vi lige have noget? Okay. Nu, men skal man... Jeg lover dig. Jeg kan bare gøre sådan her. Ja, sådan tæt. Det er godt. Og det fede ved den her faktisk, at hvis der nu havde været mørkt herinde, det var der jo faktisk lige før, fordi der mistede vi lyset, så kunne man faktisk kunne se strømmen. Ja. Au! Ej, det rødte dig ikke. Au! Gør det ondt? Og du skal prøve at være helt efter. Stille og roligt. Gør det ondt? Og du behøver faktisk ikke sætte den på. Du kan faktisk sætte den lidt fra også, hvis det er. Og så kan du skrue op, hvis det er. Kan du mærke lidt? Det er meget behageligt. Det kilder bare lidt. Giv mig lige lidt mere. Okay, lige lidt mere. Ikke meget mere, bare lidt mere. Ja, ej, okay, måske... nu kan I se det. Kan I se det lille, når du skruer op? Nu begynder den at række ud efter mig. Ej, jamen det, jeg har fyret helt op, det vil du ikke have. Nej, lige vende. Nej, jeg vil ikke. Nej. Men prøv at give mig en. Giv mig en over nakken her. Men også underligt behageligt. Giv mig lidt mere. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej.
Og det er bare på håndryggen. Tænk, hvad det kan have. Op, altså, vi skal prøve en brystbuks, så gør den igennem, igennem tøj. Det tror jeg faktisk ikke, man gør. Silla har sat sig lidt tilbage, og det, der er naturrespekt over for... Skal vi være mere? Jamen, jeg kan godt... Jeg er også en helt almindelig vanilje. Ej, kom med. Det er sådan en hastighed her. Ej, ej, lidt ned. Det er sådan, Peter Smeichel, han fik sprunget blodkarren i snudskaftet. Ja, okay, spring jeg tror, I skal bruge det lidt længere ned. Hold op. På kroppen, fordi der kan også godt være noget med, hvis det nu går. Der er også lidt brandluk nu omkring min næse. Flæskesværslugt. kedelig brandluft. Må jeg prøve at give dig en lille smule? Nej, det må du ikke. Nu er den helt død, jo. Jeg har taget det. Jeg har fået strøm en gang. Men det, det gør ikke ret ondt i forhold til det strøm, du har prøvet en gang. Ja. Ah! Og der er ikke noget. Men det ser virkelig flot ud, når det sådan er helt mørkt. Fordi så kommer der, kan man faktisk se sådan en lyn. Ja. Men Anders, tør du prøve den her kalorie også? Men det er din kamp, man tæller op på den. Ja, det er så ikke til at regne med. Så kommer du så ud på alle de her små tutter, ikke? Upsan, hva'? Hvis man godt vil se det her, kan man jo gå ind på blogbuster.dk, Anders. Og så kan det nok være kampen. Så kan man få kamp til sit hår her. Ja. Nakkekamp. Skal jeg lige regne på nakkekamp? Nej. Ej, det kan man faktisk ikke mærke. Det er mærkeligt. Kan du ikke mærke det? Jeg kan ikke mærke det. Hvad med nu? Du er så... Kan du mærke det? Jeg forestiller mig, at hvis man er nogle bløddele, der er mere følsom, så kan det godt være en, der så måske det, lige jogger igennem. Ej. Det synes jeg er meget sandt og meget. Forestil dig den lige heroppe. Skal vi, kan vi låne den? Kan vi låne den her? Jeg må meget gerne låne den. Så har du den lige uger. Jeg har den jo lige uger. Ja, det synes jeg er fint. Men kan vi ikke aftale, at vi bruger hver vores instrumenter? Jo, så vil jeg hente krummeringen. Jeg tager krummeringen, og så tager du ballonfyren. Så er vi jo sådan set hjemme. Men vi danser omkring en guldkalv lige nu, ikke? Fordi der er, der er jo det, der hedder Le Grand Finale, Anders Reinholdt. Og vi ved jo begge to, hvem der ser bedst ud i vakuum. Og det gør du, og det gør du, fordi at du er 10 år yngre end mig, og du er i bedre træning. Og hvis man vakuumpakker mig, så ligner den pose kartofler. Men dig vakuumpakket, det kan godt gå hen og være en af dem, så man kan ligge på forsiden af CD'en, når den kommer. Ja, der vil jeg sige, at... Siger du det, Mathilde? Vi endte jo på din hjemmeside, ikke? Ja. Og det, der sker, det er jo, jeg tænker, det er da en drømmeseng. Jeg mangler faktisk en drømmeseng op til sommerhuset, tænker jeg går ind og kigger. Ja. Det er jo en drømmeseng med en meget, meget smal madras, man kravler ind i. Ja. Og så suger man luften ud, og så lægger man vakuumpakket der. Yes, babes. Så er der sådan en lille hul, hvor man sætter sådan et lidt, faktisk et tykt sådan sugerør i, og så trækker man så vejret igennem. Må jeg give ham stød, mens han er derinde? Nej. Og det er der næsten ingen grund til. Nå, okay. Altså, jeg er jo sådan, altså, nej, det kan vi ikke have, vel? Det kan vi ikke have. Jeg tænker, at det her, det bliver vi også nødt til, selvom I er skide sjove og gak og fis og løjer, så tror jeg måske, vi skal bare sådan have en lille smule seriøsitet lige omkring der, fordi det er faktisk, lidt sådan, altså det er seriøst. Vi skal jo faktisk vakuumpakke, og man kommer kun til at kan trække vejret ud igennem et lille sådan mundstykke ved munden, sådan, ikke? Så vi må godt grine og sådan nogle ting, men jeg tror lige, når vi gør det, så tror jeg, vi skal være... Sikkerhedsforanstaltning. Er der noget i indlægssedlen, jeg lige skal læse inden? Nej, men jeg tror, nu har jeg ligesom sagt det vigtigste. Du skal trække vejret, husk at trække vejret igennem din mund. Mm. Du skal bare hele tiden sørge for at være i kontrol. Tænk på at mærke din krop. Det, der egentlig er ved det, det er, at du skal tænke på, at du kommer i den her, og det er ikke selve det der med, at du bliver vakuumpakket, der sådan, egentlig er det sådan spændende. Du siger eller, det, som om det er helt normalt at blive vakuumpakket. Det kan jeg godt, det er, du beviser, at du er den professionelle, ikke? Men det er ikke det, at du bliver vakuumpakket, der er det spændende. Det var det sidste, jeg hørte. Det er det, at du, kan man sige, sidder fast. Det vil sige, at du kan ikke bevæge dig. Og du fixerer. Det er det, nemlig. Så du skal overgive kontrollen. Mm. Til Anders? Nej, til Mathilde. Det er faktisk mig, der kommer til at gøre det. Okay. Og så bliver det sådan, at selvom at du helt sikkert har lyst til at fortælle os noget, når du ligger dernede, så vil jeg gerne have, at du bare siger ja eller nej. Ja. Så, og så når, ikke noget når mere Mathilde siger, hun gerne vil have noget, så gør du det. Så gør man det bare. Det bliver helt svimmel. Ja eller nej, og så kunne jeg godt sige ja, frue. Og nej, frue. Nej, ikke kun. Okay, ja, men han, slet ikke, han kan slet ikke sige og mere. Og stopordet er jo kakelak, ikke? Stopordet er jo kakelak. Safe words. Det bliver lidt svært at sige kakelak ud igennem det her mundstykke, men du kan da lige øve dig lidt. Så meget, desto bedre. Prøve, du tager mundstykket i munden. Ja, som man siger. Mm. Mm. Så godt høre. Ja. Nu siger jeg ja. Mm. Okay, du har... Og du siger nej. Mm. Det er jo samme, ikke? Det lyder bare som sådan en men kan du ikke lave en høj lyd til ja? Hvad? Kan du ikke lave en høj lyd til ja, og så lave... Altså, det som man også kan gøre, det er, at nej, der siger du sådan... Du, så du fortsætter med... Ja, så det betyder nej. Færgen er i havn om 5 minutter. Ja, præcis.
og ja, det er bare et mu, ikke? Mm. Ja. Nå, så nej er... Nej, okay, nej er... Ja. Ah, ja. Ja er... Mm. Ja. Skal vi skrive det ned? Men du kan også sige... Det ved jeg ikke. Kender dig godt nok til at vide, Anders. Det har du glemt allerede om lidt. Nej. Mm-mm. Han siger ja, bare sige, fortsæt. Sige lidt kælen. Ja. Bliv ved, fortsæt. Mm-mm. Ah, kan du godt sige. Mm. Ja, det er ja, ikke? Og Det er nej. Ja. Så svært den heller ikke. Så skal vi sådan prøve at... Ja. Og det er okay, hvis du bliver lidt nervøs også. Sådan ja, det ting, er jeg været. Skal jeg have været på toilettet, inden det ikke sådan, at man tømmer sig ind i jul? Det gør man ikke, vel? Nej. Men Mathilde, han er gammel falkredder. Jeg er slet ikke nervøs for alt er godt. Nå, Anders, nu begynder det spids til. Ja, og jeg er meget spændt. Skal jeg bare gå i gang med ja, at samle? Ja, gå i gang. Hvad gør Mathilde? Jeg tager et par rør her. Ja. Kan I se? Og man skulle forestille sig, at jeg troede så godt nok, det var stålrør, men det er nogle plastikrør. Ja. Yes. Men det er en kraftig plastkvalitet. Som ligner sådan noget affalds... Eller, og nu skal jeg bare lige kunne huske, fordi man skal nemlig lægge det i en særlig rækkefølge, og det skal jeg bare lige være sikker på, at jeg skal lige kunne huske. Det er jo mig, der skal ind og lægge i det. Jamen, det er også derfor, jeg tænker mig hellere lige... Du ved, det er jo ikke altid, man lige kan huske sådan noget i hovedet. Det minder mig om sådan en jamboree, jeg har været på en gang. Så vi skal have den ned til at ligge her. Ja. Ja. Kom spejderlederen ind og sagde, kom lige ind i mit telt. Ja. Jeg har noget, jeg skal vise jer. En ny drømmeseng. Nu skal I vakuumpakkes. Ja. Det er meget... jeg synes, det virker meget betryggende. Nu sættes det ene rør i forlængelse af det andet. Yes. Og det udgør simpelthen rammen, kan jeg se, Anders. Der kan I se de der luftrør, der er, ikke? Ja. Det er der, hvor det hele ligesom skal ud. Må jeg læse brugsanvisningen imens? Det må du gerne. Jeg skal bare lige kunne se det, sådan, så jeg er helt sikker på, at du kan... Ja. Jeg vil bare lige læse ned under medical conditions og sådan noget. Ja. Altså, det er bare mere, hvis der er noget, det her, du skal ikke gøre det, hvis du lider af det her. Nej. Og så kan det være meget muligt, at jeg lider af noget af det. Det tror jeg ikke, du gør. Ja, lad os lige se her. Det er Mr. B. Vac-rack manual, ikke? Ja. Og manualen kommer på engelsk, tysk, fransk, hollandsk og espanol. Warnings. For adult use only. No. Not for sale to minors. Keep away from children. Må ikke vakuumpakke dine børn. Read and understand this manual each time before use. Åh, jeg skal læse den væk. Oh. Whack-rack play is something you must always do with a partner. Du kan ikke, må ikke vakuumpakke dig selv. Det er godt nok. Never play with your Mr. B whack-rack alone. Det er ligesom at dykke. Ja. Always make sure that your partner in the whack-rack is still able to breathe freely through the breathing hole at all times. Do not abuse your whack-rack for breath control play because of the risk of suffocation. Never leave someone unattended in a whack-rack. Do not leave the room when someone is in the whack-rack. For det slår dem også lige nu, at det er jo midt i kundesupport. Ja, det er første gang, nogen der bliver vakuumeret her. Håber jeg. Dan, er der andre, der er blevet vakuumeret i det rum på noget tidspunkt? Til julefrokosten? Nej, okay, super. Do not play with whack-rack when you're under influence of alcohol or drugs. Der var den. Jeg kan ikke. Det er så jeg er sendt afsted på drugs. You need to be fully aware of the situation and be able to react promptly to the signs given by your partner inside the whack-rack. Nå, det er bare Mathilde, der ikke må være på stoffer. Ja, det er nok. Er det noget, I skal være sikker på, at jeg ikke må? Nej. Du må bare ikke være fuld eller på stoffer. Og det kan vi jo vurdere, at det er ikke tilfældet. Nu har Mathilde simpelthen prøvet et gummilagen frem. Eller er det selve posen, man skal ind i, Mathilde? Ja, det er det faktisk. Og så tager man den så lige ned her først. Ned, hvor det her rør skal igennem. Morten, som vi har omtalt tidligere. Han er overraskende interesseret. Som jeg har studeret på Nasdaq Joint. Ja. Produktionsselskabet, der jo laver podcasten, videopodcasten, som man kan se på blogposter.dk, er meget hjælpsom over for Mathilde med at få sat det udstyr. Mathilde, Morten. Den er røget ud derovre. Men det, jamen, det er meningen. Det er fordi, altså kan vi ikke rigtig få den ned i. Ah, meningen. Yes, det er Anders, meget hjælpsomt. Det er dejligt. Jeg ved ikke, om du siger, at du er du nervøs nu? Nej, jeg er virkelig træt. Jeg er bange for, at måske falde søvn ind i den. Måske du falder lidt i søvn. Men jeg er mere også, hvor kan jeg være slangen nu? Den har jeg da lagt hen. Som er mit eneste overlevelsesmiddel. Vil du kunne have det siddende på dig, at du ikke turer noget som buber tør? Det kunne jeg godt. Lad mig bare være på det. Det er ikke nu, man skal spille held. Men altså, jeg tror, jamen, han har været meget, meget tæt på en. Så der er det lille hul der. Været sammen med. Ej. Okay, der er et hul på størrelse med to huller, Mathilde, ser jeg nu. Der er et hul op ved hovedet. Jeg håber ikke, der er nogen, der har en ært med og føler sig fristet. Der er jo to huller i madrassen. Ja, men det ene er, så du kan få pikket jorden ud, jo.
Men hvordan filen kan man så vakuumere? Altså, kan man jo rundt om, der er jo hud rundt om, ikke? Så slutter det tæt, og så ville man kunne putte penis igennem her, hvis det jo, er det, man synes, ikke? Men det hul, hvad er det? Diameter, ligesom, det er som 5 kroner, ikke? Det er gummi, Anders. Altså. Ja, det vil jeg også sige. Nu skal du heller ikke. Jeg håber ikke, at du kan komme igennem. Jeg synes, at det var rigtig stort, som det bare er der. Synes, det er for stort. Så må du bytte. Så bytter vi. Ja, modtaget. Det er det, vi gør. Men Anders, du skal ikke have noget ud af den andet end det, du rør. Fordi det her er jo en afsøgning af spændende måder at leve på. Mm-hmm. Det, som der er vigtigt, også ligesom at sige til dem, der følger med og lytter med og ser med, det er, at det her, det handler egentlig bare om at slippe kontrollen. Ja. Fuldstændig. Det handler ikke om at... Altså, der er mange, når de lige ser det, tænker, ej, det går nok underligt og mærkeligt. Men for mig at se, så er det mere bare dem, der gør det, nyder at slippe kontrollen. Mm. Altså, ligesom der er også nogle kvinder, de har helt vildt nemt ved at føde, og så er der andre, der er helt vildt svært ved at føde. Mm. Dem, der er helt vildt nemt ved at føde, altså sådan tæt på spidsen, ikke? Det er oftest dem, der sådan kan være i og sige, okay, det her det kommer nok til at gøre lidt ondt, men jeg er i min krop. Jeg husker at trække vejret stille og roligt. Jeg husker at være i min krop, jeg husker at bare nyde på en eller anden måde det, der sker, og lade kroppen stikke af med mig. Mm. Og det er også derfor, man godt kan lide sådan noget her. Det er fordi, man godt kan lide, at der er nogen, der tager kontrollen. Og det er jo en god øvelse for sådan en som dig, Anders. Mm. Ja, Anders. Mm. Nyde, at din krop stikker af med dig. Det er sket flere gange før, men det var en heldig svineri bagefter, det kan jeg sige. Men nu er vi under kontrolleret forhold hos Blockbuster. Og Mathilde, Og du har de safe words, som er... Kakelak. Ja, tak. Prøv lige at sige kakelak ud gennem den der. Kakelak. Ja. Ja, jeg tror faktisk godt, vi ville kunne høre det. Men som udgangspunkt, så kører vi med ja og nej, ikke? Mm. Og nej, nej. Så ja og nej, nej. Mm. Jamen, du behøver sige nu. Men du jeg tror, derinde. Ja, det lyder også lidt som om, du råber hjælp. Kan du finde et ja, der er lidt mere sådan, jeg nyder det faktisk? Okay. Det er et meget mu-agtigt ja. Mm. Ja. Okay, vi kan bare ikke vedtage, at det er muren. Ja. Det er muren, nej. Ja, det er muren, nej, og mu, det betyder så ja. Mm. Det er ja. Og ja. Du skal have din sko af, og dit ur af, tænker jeg også. Ja. Hvem er ringen? Den beholder du på. Okay. Ja. Ej, det var lidt det er meget rart at have den. Penisringen. På, ikke? Hold op. Hold op. Anders, men han beholder pinktæderne på, det skuffer mig. Ja, men okay. Jamen, vi kan også godt prøve at tage det. Nej, der er ingen grund til, skal jeg tage sweatshirten af? Det er, jeg tror, du får det rigtig varmt. Så på den måde, så kunne det måske være meget fint. Og du kommer nok til at dufte lidt af sådan en kondom-agtig. Ej, jeg har et nødklump 3. Ja. Det skal nok gå, Anders. Det bliver skide hyggeligt. Ved du, som Mathilde siger, det er noget med at slippe kontrollen. Men du har et spørgsmål, Mathilde. Hvor lang tid går der? Går lynhurtigt. Fra jeg ligger dernede med masken, eller med indenunder, til vakuumeringen egentlig starter. Ligesom når jeg tænder for støvsugeren, så starter den med at suge luften ud. Og som du egentlig kan se, du ved det jo ikke, fordi jeg suger meget luft, så det tager nok en 5-10 sekunder. Okay. Men det vi gør, synes jeg, det er, at vi gør det et par omgange. Sådan så, at jeg tænder, og så slukker jeg det hurtigt vel sammen igen. Og okay. Så spørger jeg dig, og så tager jeg nok lige fat i, jeg er dernede, så tager jeg fat i dit ben, så du kan mærke mig, og så siger jeg, er du okay? Så siger jeg, ja, og så siger jeg, skal jeg tænde støvsugeren igen? Mm. Godt. Og du vil kunne høre mig, selvom du har de her ørepropper i. Det har jeg testet, det kan man godt. Men hvis du siger nej, så kommer du ud med det samme. Okay. Så hvis du oplever et eller andet, der er ubehageligt eller noget. Det er nej. Nej. Nej, det er nej, nej. I dit store fejl. Men nu siger jeg, den her samtale kan vi jo ikke have, mens jeg ligger nede i en sort sæk. Nej, det er klart. Nej, men på vej til Vestforbrænden. Det er nej. Så det er... Ja. Det er nej. Så når du siger... To udbrud af en arm, det er nej. Ja. Yes, og ja, det er et mu, ikke? Jeg er glad for, du er, Mathilde, fordi jeg stoler meget på Anders, men lige her. Jeg kunne da ikke drømme om at lade dig være i vakuum. Så skal vi have... Nu skal han have hætten på. Ja. Vi skal have den her. Skal vi have taget presbilleder? Sådan der. Ja, Anders, vil du holde mikrofonen? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Så vi kan få... Ej, hvor er du mere professionel end vi er. Det er altså... Ja, men sådan er det jo. Der er nogen, der skal... Nogen er nødt til at tage svimmel. Nogen er nødt til at tage svimmel. Ja, fru. Så er det lige slavedrag. Så skal du ned i... Kære, man og så har vi også taget det her olie med. Du er beskidt lille ludertøs. Og nu skal du... Undskyld, hvad skal han have? Vi har også taget sådan olie med, så vi lige kan give ham en omgang. Det kan du gøre, Anders. Ja, ikke? Så kan du få en lille omgang. Massage, ikke? Ja, så skal en lille beskidt ludertøs rigtig få en omgang. Det er også sjovt, som folk i kundeservice, de ikke får mails nu, er meget interesseret i, hvad der foregår. Nu skal du i gang. Nu skal du have hætten på. Ja, der skal man... Nervøsiteten er bredere. Springer ens rundhænder, skulle jeg til at sige... Vi er sikre, at du får det i, så vi er sikre, at der ikke sker noget. Så det er egentlig bare sådan en sikkerheds.
ting, at man gør det, ikke? Nå, okay. Mm. Godt. Så nu skal du snart ned. Yes, så har så vi den her lille maske. Alle med blåt bånd skal op. Den på, eller jeg skal bytte den på dig. Er du helst selv? De skal ikke dø på grund af det. Hvad døde smedens gamle katte af? Pest bag i. Det er som om, den her ikke vil sidde ordentligt. Ja, yeah, right. Jeg tror, den vil sidde ordentligt. Det tror jeg. Så var det sådan en overspringsting. Tror jeg også. Okay, så den skal ned på. Vi klæder dig. Ja. Det er lidt... Det er lidt normalvis så står man jo heller ikke så mange mennesker. Nej, her, vel? Det er det. Hey, Anders, kan du høre mig? Godt. Godt. Men vent lige lidt. Okay. Er du okay? Det er virkelig mærkeligt. Ja. Ja. Så er de passet på. Og så råb lige beskidte lyder til mig. Råb det så! Beskidte lyder tøs. Kan du så komme ned i vakuum, kan du? Så. Husk, hvad det drejer sig om det her. Det handler om at være i kroppen. Ja. Ikke? Og så kan vi fjolle bagefter. Det er fuldstændig. Jeg kan godt forstå, at det ser lidt... Hov, vi skal jo lige have dig med. Hvad nu? Hvad skal du nu? Sidste besked. Nu ligner du bare en svømmer. Lige, jeg skal lige... Jeg tager den masse på, der ligger ned. Ja. Kan du så komme ind? Okay. Kan jeg prøve helt så op, ja. Inden vi suger? Ja, helt klart. Helt klart. Bare hvor du kan se, og det hele også der. Så tager du det der på bagefter. Det gør du. Mig selv. Du kan bare beholde den på, så du ligesom kan se, men hvordan er det egentlig lige. Jo. Og så tager du ligesom bare lige... Går du ind der? Så ligger jeg mig simpelthen ind. Ja. Ja. Har du ikke nu springet, som sprunget faldskærm eller sådan noget? Jeg tænker, man er, det er lidt den samme nerve-ting, der kører, ikke? Altså, nu går du bare ind stemmen. I den... Nu går du ind i den sæk, vi har... Vi går op og forlænger den aftale med Blockbuster nu, og der skal sætte mange nuller på det beløb. Ja, det skal der. Det her, det er jo overhovedet ikke gennemtænkt. Nej, det er det ikke. Og kæft, hvor er det dumt. Det skal lige... Vi skal lige gøre det forsigtigt. Ja. Og jeg skal nok... Hvor har du gjort af det der rør? Har du det med ind? Okay. Jeg tænker, ja, det der, det gør jeg. Fordi det, du kan ikke... Nu skal du ind i den sæk. Nu skal du bare lige ind. Slavedreng. Prøv du bare at gå ind først, så du mærker, ja. Hvordan det er, ikke? Okay. Du vil ikke bare endelig at mærke, hvordan det er derinde uden... Jeg finde hullet. Men det er lige meget, vi prøver. Vi gør det bare uden, at du kigger. Okay, nu gør vi det bare allerede. Jeg kan ikke. Det... Gå nu ind i den sæk, din slavedreng. Lad mig se dig. Hvordan var din dag, hvor jeg arbejdede så? Ja, det skal jeg fortælle dig. Okay. Hvad er det hul? Jeg skal nok gætte. Bare stille og roligt. Jeg har dig. Ja. Okay. Mathilde har dig. Jeg har dig. Træk vejret stille og roligt, ikke? Du ser skide godt ud. Det gør du rent faktisk ikke. Det er virkelig flot ikke. Til dig, den der maske. Ingen nøj. Det er virkelig klæder dig. Vil du behagelig, faktisk? Og have det masken på? Ja. Jeg tror, det er, fordi du sådan lige skal lande lidt i kroppen. Jeg tror du skal... Prøv lige uden masken. Ja, prøv bare fuldstændig, som du er, ikke? Som man jo siger. Nå. Okay. Skal hvordan? Vi prøve at putte røret i? Vi prøver at putte røret i, Anders? Ja. Okay, røret er her. Sådan. Okay, er du okay? Ja, men den der hånd, den har vi jo ikke. Vi tester lige. Okay. Anders, hvordan har du det? Det er ubehageligt. Hvad? Fuck, ubehageligt. Du er bare inde i noget gummi. Kom nu, slavdreng. Ind i sækken igen. Kom. Sådan. Tester vi videre, eller er det nu, vi... Jeg tror lige, vi har tester videre. Har du sagt kakalak? Vi tester videre. Ja, vi tester lidt jeg videre. Jeg siger kakalak om lidt. Ja, ja så går vi ud. Du får det også mere måske. Mere varmt, kan jeg mærke. Ej, det er ikke rart. Ej, men okay. Anders... Så prøver du det. Bare... Så prøver du at trække vejret lige så stille. Kan du sige noget gennem røret? Okay, det ja. Så prøv lige at teste. Nej. Okay. Var det et nej? Ja. Skal du så sige ja, hvis det var? Ja. Det var det. Okay. Det er godt, Anna. Hvordan er du i din krop nu? Ja. Nå, er du blevet til en lille gris nu? Okay. Er du okay? Nej. Men det kan vi jo ikke. Vi er jo nødt. I kan jo ikke... Det kan vi jo ikke... Mathilde har taget hele den vej. Ej, det er altså Aarhus. 3 timer frem og tilbage. Nej, det vil jeg også sige. Ja, det var faktisk så øget. Det skal jeg ikke. Nej.
Boomer har været vakuumeret, Anders. Jeg skal blive vakuumeret. Jeg lover det, jeg flikker. Jeg har det bare, det er ligesom at jeg ankom på campingpladsen, ikke? Jo, og du er den sidste, jeg slår teltet op. Så der er lidt respekt til Boomer lige pludselig, eller hvordan? Jeg har altid godt kunne lide Boomer. Nå, det er godt. Ja, jeg har meget respekt for dig. Hvad skal du nu, Anders? Jeg skal lige prøve. Jeg skal have det her i. Okay, du har taget det helt ud igen, okay. Problemet er ikke, at jeg føler, at jeg skal kaste op, når jeg lægger den. Gør det, og det er også ubehageligt at kaste op i røret, jamen, og så putter jeg tilbage det, igen. Det er sgu ikke så meget. Men det kan lave ret flot skole. Anders, det der sker, det er, at hvis det er, du får det dårligt, ikke også? Og det gør du, hvis du siger, at vi er en lyd. Så går der et sekund, så kan jeg få det ud. Man lyner den her, og så putter man vakuum i, men jeg kan bare slukke. For hvad hedder det, den der støvsuger, og vi prøver det her flere omgange, og så går jeg hen og lyner op, og det tager, det vil nok tage halvandet to sekunder for mig, hvis det er. Så du skal sådan stole på mig i det. Ja, men det stoler meget på dig, Mathilde. Ja, men jeg kan det godt... Mere, det, altså, jeg er ikke i nærheden. Hvorfor skulle vi spille billiard til klokken 3 i nat? Jamen, det var også dumt. Det er det, der... Altså, det er det, der... Det er der, det... Jeg fik kvalme, som Mathilde. Det er stedet tødt spyt i halsen. Det var det, der gjorde det. Det var sgu ikke så meget... Det er ikke så meget klart. Klart til mobilen. Der er jo ikke kastet op i et rør. Nej. Også fordi, så skal du købe hele... så skal jeg købe hele vakuumadressen. Ja, fordi... Jeg tror, du får den, hvis du gør det. Nej, det vil jeg også sige. Ja. Det der, prøv lige at sætte det. Så er det 500 kroner. Det er ligesom at kaste op i en taxa. Nej, den er mere end 500. Den er lige lidt dyrere. Ja. Anders, jeg kan mærke, at du er klar nu. Jeg er hjemme i min krop. Er du hjemme i din krop? Så det skal komme her. Og så er det lige, så derhjemme, hvis man lige har det som Anders her, så skal man nok ikke lige gøre det, vel? Nej. Så. Det skal man faktisk ikke. Nej. Hvor skal jeg smøre olien ind på ham? Jamen, jeg tror ikke, vi når dertil, men normalvis, okay. Så vil man faktisk også putte den her olie på, fordi den bliver rigtig flot, når der kommer olie på. Så der er også noget visuelt i det. Ja, ja, ja. Men det, jeg tror, jeg har en fornemmelse af, at vi måske ikke når dertil. Men hvis vi når dertil, så har jeg olien. Jeg ved bare ikke, hvor jeg har sat den. Olien er lige her. Du har den? Nå ja. Men jeg vurderer, at du nok har ret. Men vi ser lige på det. Vi ser på det. Kan jo også godt være, at han bliver sådan helt vild med det. Hey. Når han lige er landet i det. Men vi kan også finde en af inderne og så sige, at det leder en anden form for efteruddannelse. så kan vi væk kunne pakke en inder. Ej, hold op, nu havde jeg den lige. Nu er hætten på igen, kan jeg sige til lytteren. Nej, det er den så ikke. Hvad siger du? Jeg var ved at sige til lytteren, at hætten var på, men det er den jo ikke. Ja. Vi kan også lave det til, at vi kan være, at vi skal lave en toer. Og hætten er på, og hætten er af. Hvad? Ikke noget. Jeg kan intet høre. Nej. Okay, nu bliver det også lidt for meget, det her. Du skal jo sådan set bare gøre det, ikke? Ja, nej, men altså, du skal også... Der er også den mulighed, at du simpelthen går ind og siger, jeg tør ikke. Ja, jeg råber kakelak, men jeg vil gerne. Jeg ved, at du gerne vil. Men jeg ved også, at du er lige så meget mand, hvis du vælger at sige nej. Jamen, det er ikke så meget. Det er sgu mere... Ikke helt så meget, men næsten lige så meget. Det, men det er opkastfornemmelserne, som ikke er gode. Ja. Det er sgu men prøv at forestille, hvis du kaster op gennem det der rør. Så ryger det jo... Jeg ryger flere meter om luftet, kan du faktisk være specielt. Vi kan se det, hvis det er. Ja, det vil jeg også sige. Ej. Men det kommer ikke til at ske. Men skulle ikke have gået sent i seng. Der vil jeg sige, sidder og lytter derude nu og tænker, okay, det tror jeg godt. Så skal man ikke gøre det en dag, hvor man har fået 3-4 timer søvn. Det er super godt. Ind i sækken med dig, mester. Så Anders, så kører vi. Nu kører vi. Det var det. Så tager vi den. En one for the team. Kom, som team. Husk, du kun kan trække vejret ud gennem munden. Husk. I himlen. Anders. Hvis der er en for kundeservice, der vil prøve, så kan sige, at det er bare at springe på adressen. Det er skide godt. Anders, kan du høre, hvad vi siger? Ja. Det er godt. Sådan. Så er stavdreng ind i posen. Det hele går lidt i stå. Åh, Gud. Buber gjorde det. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved det. Det der ligger, så vi kæmper over på mit skulder jo. Men det er... det er fucking ulækkert, når man skal kaste op jo. Ja, det er det. Hætten er på. Hætten er af. Anders, hvordan kommer vi ud af det her, ikke? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Mathilde har jo kørt hele vejen. Ja, jeg ved det godt. Søde, venlige Mathilde. Og der sidder lyttere, går jeg ud fra, og tænker,
Der kommer en anden, og prøv at vente om og se kundeservice. Du tror, det er ren BT.dk, ikke? Du tror det ikke. Ja. Men du så skete det om, ikke. Hvad der ikke skete. Præcis. Mm. Og hætten er på igen. Og hætten er på. Og det hele skal være en glidende bevægelse, ligesom når man skal hoppe ud fra femmeren. Føler du, sidder fint nok? Nej. Okay. Kan jeg tale lidt hårdere til dig, Anders? Nej. Vil det hjælpe? Tror jeg godt, jeg kunne finde i mig. Jeg så, det er super setup til en tour. hvor vi kommer hjem hjem til Mathilde, og så vakuumerer vi hele huset. Du kommer ikke ind inden. Tror du ikke? Jeg tror ikke på det mere. Nej. Og det, jeg vil sige til lytteren, det er altså ikke fordi, at du ikke tør. Det er fordi, at du har kvalm. Ja. Og hvis der er nogen, der sidder derude og siger, han tør ikke, så er det ikke sådan der. Så vil jeg sige... Og man skal helst heller ikke gøre det. Og man skal ikke gøre det. Og det, Anders gør lige nu, det er faktisk det ansvarlige. Han siger nej. Det er skidestærkt gjort. Skidestærkt gjort. Tak. Du er sød. Du er sød, mand. Du prøver at lukke det ned, og nu tager jeg masken på igen. Jamen, det gør og så fortsætter det i en ring. Du er en slavedreng, men du er en slavedreng, der har gjort oprør. Og hvad er det, man kan lære af det? Det er, at frihed er det fineste guld. Mennesker er ikke født til at være pakket ind i gummi. Vel? Ikke at det er forkert, jeg er meget tolerant. Men vi skal jo gøre det. Jamen, altså, hvad ender det her med? Jamen, jeg skal være på arbejde om 20 minutter, vi kan jo ikke nå det. Og du kaster op i røret, og Mathilde får stress, og i forvejen, Mathias er gået hjem med stress over en dag. Hvad gør vi? Jamen, så skal I komme til Aarhus. Så må vi... Eller så må jeg komme til København igen. Nej, men så kommer vi heller til Aarhus, eller ja. Du skal ikke de tre timer. Det er fint nok. Det kan jeg godt. Så må jeg... Så er vi med vandflyveren. Ja. Ved du hvad, fordi det her, det der sker her, det var simpelthen bare uheldigt, at vi lige var ude i går. Men at vakuumering er ikke... Det er et setup til en endnu større vakuumering. Ja. Og det er fuselt. Det er et nederlag, jeg ikke kan arbejde med. Jamen... Men jeg tror, hvis vi skal gøre det igen, så skal I nok gøre det begge. Altså, så skal I begge to prøve det. Det vil sige, så hvis vi laver en tour, så er I nødt til selv at skal gøre, eller begge to skal gøre det, ikke? Okay, nå, godt. Sådan, så, hvor kom det ind i billedet? Det er jo, fordi vi er nødt til at toppe den. Ja, okay. Vi kan også sige, nu bliver de skuffet, og så hvis det er en tour kun er Anders, så, ja, det er så bliver den måske lidt flad. Men skal vi så være kommet sammen? Fordi, nej, det tror jeg ikke, det kommer til at ske. Jeg tror, I kan jo ikke rigtig dele den her. Det var det. Men der kan man jo lave sådan en adapter. Eller sådan en. Jeg tror, det er med på. Jamen, fordi jeg kigger dig ind i øjnene og siger, nu kommer du ned i den der vakuum i dag? Nej, det tror jeg ikke. Eller. Det kan jeg heller ikke se. Hvis vi havde haft den 3-4 timer. Ja. Men det nu er det pludselig min skyld. Det har vi allerede brugt. Nej. Men det eneste er, Mathilde, kan du tilgive, at vi udskyder det her? Jeg synes, det er det helt rigtige at gøre. Men er det ikke også meget moralsk rigtigt at gøre det? Det er da meget bedre. Når ikke man føler sig klar. Jo, for jeg, som jeg også sagde, for jeg havde lidt ambivalent med at skulle presse... jeg vil jo aldrig nogensinde men sige, men kunne vi gøre. Presse Anders ved at dominere ham sådan... Der er gået sådan lidt Synøve Sø eller Pernilles univers i det nu. Ja, så sidder føler verden og gæsten, og så sidder... Kan du så komme ind i den gummirør? Tissedrengen fra altså, Ringsted. Det, der jo er ved det her, det er, at selvom at man er den, der bliver underlagt, ikke, så er det jo egentlig den, der... Det er jo den, der mister kontrollen, den, der skal tabe kontrollen, som ja. Det her er dig, Anders. Det er jo dig, der har magten, og det er også derfor, det er vigtigt, at vi lytter til, ja. At det egentlig er dig, der siger fra. Det er fordi så vigtigt. Hvis vi nu ikke lyttede til det, så vil det jo ligesom være mig, der havde magten. Det er jo forkert i det her, fordi det er jo dig, der skal ligesom tage styringen og sige, jeg er klar eller jeg er ikke klar. Det er meget, meget smukt. Du får den ikke bedre lagt frem for dig. Nej. Men det kræver, at vi skal med vandflyveren til Aarhus og vandkompakkes. Må jeg tage øreproppen ud egentlig? Du, godt. Du har ikke hørt noget af det, vi har sagt. Nej, nu har du det, jeg har sagt. Kære lytter, vi har her en lille pause, hvor vi lige rekapitulerer, og så vender vi tilbage på næste fredag ja. Med et bud på, hvad der sker. Ja. Og det kan være, at det indbefatter et opring til Bubber, bare for at høre, hvordan han havde det. Præcis. Men jeg kan sige, at man skal ikke kaste ud i vakuumerings... hvad hedder sådan noget? Optræk til vakuumering. Når man har tørremand, fordi for helvede... Og der er også noget, man må ikke vakuumere før en time efter, man har spist. Det er det sidste, vi spørger manden, ikke? Ja, og det er endnu en ting, vi ikke har husket. Så ja. Vi stopper nu. I næste uge skal vi på slottet, ja. For det er optaget. Det er med mindre, at den bliver vendt til næste uge igen, så at vi kan få forløst vakuumforløsningen. Vi vender tilbage med hver vakuum. Ja. Når, Men altså, jeg siger, er der nogensinde været en grund til at høre med på næste fredag, så er det nu. Så er det altså nu. Okay. Jeg sender en presmeddelelse ud, når vi ved, hvordan Anders rigtig har det. Vi slutter herfra.
Moin. Moin. Vil du ikke have lidt olie på? Så skal det være en lille smule på håndryggen.